har 19 mere. Hallo til YouTube. Jeg hedder Luca. Og det er min ven Oliver, der er derinde. Vi er begyndt på at lave nye Minecraft videoer. Jeg ved godt, vi har lavet videoer før. De var måske ikke lige det bedste, tænker folk. I hvert fald Christoffer på en anden hjemmeside. I hvert fald. Nå, men vi begynder at lave nogle sjove videoer inde på den her nye server ting, vi er begyndt. Forresten, jer der spørger om vi har en server, om I vil være oppe på den, ikke? Vi har ikke nogen server. Ingen server. Forresten, Olli siger hej. Hej. Okay. Jeg hedder Luca, og det er Olli. Farvel. Eller, okay, I skal lige se det. Det er meget fedt. Og vi er lige begyndt på serveren. Kun lige. Vi har næsten været inde inden for en time. Og vi har lavet fuld diapanser og alt lort og det kæmpe bygning. Men i hvert fald, vi kommer til at lave nogle videoer, så vi ses sgu bare på et tidspunkt, ikke?